Jeg hedder Michelle Liljefeldt. Jeg har smykkevirksomheden Liljefeldt Jewelry, hvor jeg designer og sælger smykker i genanvendt guld. En stor del af min inspiration det kommer fra især naturen. Både fra min barndom, hvor jeg boede nær stranden, men også når jeg for eksempel går ture. Der kan jeg godt lide at nærstudere blomsterne og træerne, især grenene, hvordan de snor sig. Det synes jeg er legende og inspirerende. Jeg er allermest koncentreret, altså lukker hele verden ude, når jeg sidder og former i boksen. Og lige der fokuserer jeg på at lave det smukkeste smykke. Hvis de bestiller et unika-smykke for eksempel, så har de et ønske til, hvordan det skal se ud undervejs. Så når jeg har formet den her ring, jamen, så byder jeg dem. Da enten så sender jeg dem en video, eller så inviterer jeg dem ind igen. Nogle af dem, der kommer hos mig, har et særligt forhold til havet eller bestemt struktur, de godt kan lide i nogle af mine andre ringe. I den proces, der får kunden også lov til at være med, hvilket jeg er helt sikker på også gør, at det her så smykke, de enten skal give til sig selv eller give til en anden, bliver meget mere betydningsfuldt for dem.